Hej alle sammen. Så er det altså kommet til at komme i mål med mit vægttab. Det har været en hård rejse. Der er kommet masser af kriser her til sidst, der gjorde jeg ved at kaste håndklæden i ringen. Jeg startede som sagt på 131 kilo, og det har været rigtig hårdt, og da jeg kom ned på omkring 114 kilo, der begyndte der rigtig mange kriser i mit liv, som har været rigtig svært. Og det gjorde også, at jeg gik i stå rent faktisk i næsten 6-7 uger. Og jeg har også holdt noget ferie undervejs, hvor jeg selvfølgelig har prøvet at holde vægten, men jeg ikke, har fulgt kostplanen, hvor jeg simpelthen har ude at hygge mig og spise. Og der er rent faktisk næsten, tror jeg, under vægttabet, jeg stadig holdt ferie i 2 måneder næsten. Så altså, jeg har holdt en del ferie, sommerferie og så videre og andre ting, der jeg lever et rimelig aktivt liv. Og så ud af det skete nogle kriser. Så der har selvfølgelig været nogle stops på vejs, men jeg fortsat, og nu står jeg afsted med min krop, hvor jeg er rigtig glad. Det har taget lidt længere tid, end jeg regnede med, men der kommer også nogle kriser, og samtidig så kommer der ting i vejen, men det handler om at fortsætte mod det, du gerne vil med din krop. Men nu vil jeg altså prøve at veje mig og se, hvad vægten den siger. Det bliver spændende. Og den sagde, skal vi se, 97,8. Så hvis vi regner på det, så er det jo, det må jo så være, skal de hjælpe mig med at regne her, og jeg startede på det, så det er jo lige præcis, mener jeg, 34 kilo, jeg har tabt. Så husk, jeg startede på 131 kilo, og den sagde nu 97 kilo, så det er jo 34 kilo, jeg har tabt på 41 uger. Jeg er egentlig rigtig godt tilfreds, og jeg synes, jeg har kæmpet godt. Men husk, der kommer kriser undervejs i en vægttab. Det der var gjort for mig, hvor jeg følte, at jeg var ved at gå i stå, og jeg kastede håndklædet i ringen, tænkte jeg. Men jeg kæmpede videre, og det var en del uger, hvor jeg havde det på næsten 5 uger, hvor jeg virkelig følte, at jeg kunne ikke komme videre, og der skete alle ting, og jeg magtede ikke at følge det mere. Men jeg holdt ved, så jeg gjorde ikke tog masser af kilo på, og så det kan godt være, at jeg ikke tabte mig masser af kilo der, men jeg gav ikke fuldstændig slip for det hele. Og det har så gjort, at jeg kom til sidst af med de sidste 8 kilo, jeg manglede. Altså jeg kom det sidste ryg, jeg skulle, for at komme ned til den krop, jeg gerne vil have. Og de billeder kommer senere, hvor jeg kan se, hvor en lav fedtprocent jeg kom ned på, og hvordan jeg står, og man begynder at se mine muskler. Jeg synes i hvert fald, at jeg er kommet rigtig godt tilpas med min krop nu. Nu skal jeg til at opbygge muskler. Så husk nu, kæmpe videre, hvis du synes, det er svært, så vil du også nå dit mål. Det gør de fleste mennesker, der kæmper og ikke giver op i et vægttab. Det handler om, når de kriser kommer, og det gør det for alle. Jeg har aldrig haft nogen, jeg har snakket i telefon med, hvor de ikke har ramt en krise under deres vægttab. I hvert fald over et længere vægttab. Så sådan er livet, det går op og ned. Det handler om at kæmpe videre. Så hvad med at give op på din drøm? Jeg ved, det kan lykkes for dig også.